Materialer. Forsøgsstativ. Buretteholder. Burette. Målekolbe. 100 ml. Prop til målekolbe. Kronisk kolbe. 250 ml. Pipetter. 10 ml. Og 25 ml. Pipetterbold. Bæreglas. 100 ml. Magnetomrør. Magnet. Trakt. Og vidunderlag. Vi tilsætter et par dråber Indikator. til vores fortyndede eddike. Derefter så fylder vi buretten op med 0,10 ml natriumhydroxid. Der noterer vi så lige vækststanden som ved første aflæsning, før vi har trykket noget ned. Derefter så tilsætter vi dråber fra buretten, indtil at en dråbe giver et farveskift, altså vi har nået ækvivalenspunktet. Nu aflæser vi så igen, hvor meget vi har brugt af buretten, og så gentager vi forsøget. Først bestemmer vi stofmængden af tilsat natriumhydroxid og omdannet eddikesyre ved titrering. Vi bruger formen N er lig C gange V, altså stofmængden er lig koncentrationen ganget med volumen. Vi ved, at koncentrationen er 0,1 mol per liter, og volumen er 0,022 liter. Det vil altså sige, at 0,1 gange 0,022 er lig 0,0022 mol. Derfor er stofmængden altså 0,0022 mol. Nu beregner vi stofmængdekoncentrationen af eddikesyre i eddiken. Stofmængden af eddikesyren er 0,0022 mol. Grunden til at stofmængden er den samme for eddikesyren og NaOH er fordi de reagerer 1 til 1 i reaktionsskemaet. Og det ses på koefficienterne foran stofformen. Og volumen er 25 ml, som omregnes til liter. Der er 5 gram per 100 ml i eddiken. Vi ved, at stofmængdekoncentrationen er lig stofmængden divideret med volumen, altså C er lig N divideret med V. Det vil altså sige, at 0,0022 divideret med 0,025 er lig 0,088, så vores stofmængdekoncentration er altså 0,088 mol per liter. Vi omregner nu stofmængdekoncentrationen til masseprocent P, når densiteten af eddiken sættes til 1 gram per milliliter. Før vi kan beregne P lig med 100 gange C gange stort M over D, skal vi bestemme molarmassen for eddikesyre. Stofmængdekoncentrationen af eddikesyren er 0,092 mol per liter. Molarmassen for eddikesyren er 60,052 gram per mol. Dette finder vi frem til ud fra følgende formel. Densiteten er 1000 gram per liter. Stofmængdekoncentrationen er følgende. Masseprocenten er derfor 5,28%. Og grunden til, at vi ganger med 10, det er fordi, at vi har fortyndet eddiken i 10 gange. Vi ved nu, at stofmængden af tilsat natriumhydroxid og omdannet eddikesyre ved titrering er 0,022 mol. Vi ved derudover også, at stofmængdekoncentrationen af eddikesyre i eddiken er 0,88 mol per liter. Så ved vi også, at masseprocenten den er 5,28%, hvilket egentlig ikke er præcis det samme som masseprocenten, der er opgivet i varedeklarationen, som er 5%. Vi kan derfor gå ud fra, at vi har lavet en overtitrering, altså tilsat for meget base.